Hvad så alle sammen, og velkommen til. Mit navn er Niels, og I har klikket ind på den her video, fordi I vil vide, hvordan man træner, når man skal spille fodbold. For det ved jeg nemlig alt om. Jeg er faktisk professionel fodboldspiller, træner, Counter-Strike gamer, Rocket League gamer og YouTuber. Jeg får faktisk 1000 kroner for hvert minut, som video har. Top. Så først det gør. Så ligger jeg ned, og som jeg sagde sidste video, så er det her faktisk ulovligt at gøre på græs. Så I skal gøre det i Twixland, Marsbarland. Ja, I kan se den video. Men når man træner, så må man nemlig også godt gøre det i Legoland. Ja, så først tager vi lige noget arbejde. Og det er fordi, når man er rigtig pivskidt, så tager man herude. Men når man er rigtig sej, så tager man på knæerne. Fordi det gør nemlig røveren i knæerne, så man smadrer sine knæer. Det er derfor, man ikke må gøre det på græs, fordi man smadrer sine knæer. Så derfor er det kun sejt at gøre det på knæerne. Også med kno, det er slet ikke sejt, fordi knoerne er faktisk hårdere end håndfladerne. Så det gør mere ondt at gøre det på håndfladerne. Så derfor så kører vi nemlig. Så kører vi. Og så gør man bare sådan her. Man kan også bruge en bold. Så gør man bare sådan her. Huja! Så man laver hovedstød. Huja! Huja! For satan! Man kraftet og hård. Så skal man også lave nogle armbøjninger. Så den skal vi ikke bruge mere. Så lægger man sig ned på ryggen. Og så gør man bare sådan her. Og det bedste er, hvis man får lidt swing i benene. Fordi at det er nemlig godt for røvballerne. Det er også derfor, det er rigtig godt at gøre det i Legoland, som jeg siger. Fordi så man gør sådan noget her. Så har man lige sine baller, som man kan blære sig med. Fordi man får så gode baller af det her. Så skal vi lave planken. Og den bedste måde at lave planken på, det er faktisk bare ved at lægge sig sådan her. Fordi, hvordan kan man blive mere lige? Altså, det er jo perfekt. Og efter alt den træning, så er det vigtigt, at vi får masser at spise. Så anbefaler jeg en god omgang tør græs. Eller noget. Bare spise græs, det er godt for jer. Så her til sidst, så når man er trænet, så er man nemlig professionel til at skyde. Så bold! Perfekt. Og så først, så skal jeg lige hurtigt. Det er det, jeg siger, græs, det er godt. Bare stol på mig. Skal det sætte mig på det der hjørne der? Sej! Hov. Ja. Farvel. Gider ikke mere.